Far, hvad sagde du? Hvem tager et billede til, far? Hold nu lige med. Ja. Det er jo så for sidste gang for en transmission i denne omgang, som sagt, vi er tilbage med Jeg er sikker på det, Grib. med fejring om lidt, så på godt gensyn. Nej, det er det der polystyren nede fra, hvad hedder det, skralderummet. Hvad er det? Det er sådan noget, man pakker ting ind i, man har købt. Men hvad hvis de skal bruge det? Så skal de nok ikke smide det ud over hele legepladsen eller noget. Nej, jeg kunne æde ham. Nej, men nu bør man kunne se, hvem det er. Jeg har bare set hende der før hende med det sorte hår. Borgnævet. Nej, hende der går i midten med de der to lyshårede. Jeg mener hende med en løserød stribe. Det var Nå. ikke engang, hvad vi gør. Der står noget far derovre og kigger på. Hvorfor skiller han ikke bare ud? Skil dem nu ud! Skil dem nu ud, din dumme far. Og det er fandme svineri, så noget der forsvinder ikke lige igen. Forsvinder aldrig. Nej, Bliver det der for evigt? altid. Det mener du ikke. Det gør jeg helt sikkert. Så er der taget mig. Nej. Hvad er det, du kigger på? Er det blokkermus? Det bliver Far, er du rigtig, hvad du siger? Er det noget svineri? Nej, at det der er noget fra det andet. Ej, se hvad hun gør moren. Det er svineri. Ja, det er lige svineri. Og de har været over og hente det i skralderummet.